Stefan Madsen, I slår Skanderborg på hjemmebane. Prøv lige at sætte ord på den her håndboldkamp. Jo, men det er sådan lidt en speciel kamp at skulle ind og spille, ikke? Fordi ja, Skanderborg spiller for æren selvfølgelig. Jeg synes, de gør det fremragende. Og vi vidste godt, at vi kan ikke selv afgøre det i dag 100%. Vi skal have lidt hjælp. Det vil sige, skulle Skjern gå hen og slå Holstebro, så har vi i hvert fald gjort vores til tingene. Så optakten har været lidt anderledes, end det har været de seneste kampe, hvor kniven har været for struben hele tiden. Ikke? Så jeg var glad for, at vi til trods for den indgang kunne afvikle kampen på den måde, vi gjorde. I kommer rigtig godt ud til kampen, og for os skabt en føring, Stefan. Og så er det som om, du skifter lidt ud i sidste del af første halvleg. Og der laver Skanderborg 4 mål i træk. Prøv lige at sætte ord på det. Ja, det har været sådan lidt en tendens hos os, hvor vi har haft svært ved sådan at holde momentum i kampen, og jeg har ikke en finger at sætte på nogen som helst indsatser for de gutter, der render rundt derinde. Men nogle gange så de her rytmebrud betyder bare, at tingene kommer til at arte sig på en anden måde, end vi gerne vil. Og det gjorde det også i slutningen af første halvleg. Det var vi ikke tilfreds med. Derudover så havde vi jo et par straffekaster og nogle store chancer, vi skulle have scoret på, ikke? Så havde det set anderledes ud. Så dejligt, at vi trods alt får mobiliseret tingene igen og jo styrer hele anden halvleg. Til gengæld er der vel også en masse, der byder sig til i dag og viser dig, at de er klar, hvis du har brug for den. Ja, og det er jo en fantastisk egenskab at have. Og det er derfor, vi hele tiden har snakket om, at vi er et hold, der er et bredt hold, og vi skal være 100% fokuseret på hver eneste kamp. Det skal vi som hold, og det skal man som spiller. Og det vil sige, får man 40 minutter, så skal man komme med alt, hvad man har i 40 minutter. Kommer man i 5 minutter, så skal man vise, at man skal have mere tid næste gang. Så jeg synes, der er en rigtig fin balance omkring det, og dejligt at se, at de folk, der kommer ind fra bænken, de præsterer. Der er selvfølgelig nogen, der siger, at nu var I kommet i semifinalen, så vigtigt var det måske heller ikke, men I har vel stadigvæk fokus på den første plads i puljen, der eventuelt kan give en tredje semifinalkamp på hjemmebane. Og I har vel også fokus mod Flensborg-kampe og komme ind med en god fornemmelse der. Og det er lige nøjagtigt det handler om. Som jeg sagde før, så kan vi ikke alene i dag afgøre det. Vi har gjort vores nu, og det vil sige, hvis der skulle ske noget i den anden kamp, og Holstebro skulle tabe den kamp, jamen så er vi sikre den første plads, som er meget vigtig for os. Den kan blive afgørende langt hen ad vejen. Så, og under alle omstændigheder, så betyder en sejr i dag, at vi har et point i hånden mod Holstebro, hvor det er os, der kan ride af med et uafgjort resultat. Så samtidig så synes jeg også, at vi fik fordelt ressourcerne, sådan så vi starter forberedelserne på mandag mod en meget, meget afgørende kamp på torsdag. Ja, fordi det må også være dejligt, Stefan, at gå ind til så vigtig en kamp, som I har allerede skrevet historie, altså en kvartfinale i Champions League for klubben, kan man sige. Det må være vigtigt at gå ind til sådan en kamp. Jamen, vi vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at komme videre herfra. Altså, vi er jo selvfølgelig glade og stolte over her, hvor vi er kommet til. Som du selv siger, har vi skrevet historie, men mere vil have mere. Og vi har en voldsom tro på, at vi kan lave det, vi stadigvæk må betegne som en overraskelse, hvis vi formår at slå Flensborg igen, som vi har gjort tidligere. Men vi ved godt, det bliver det er en anden opgave. Det er et andet sted i turneringen, vi møder dem. Og også et lidt andet hold, så vi glæder os helt vildt. Nu hopper jeg måske lidt langt frem igen, men kan de her Flensborg-kampe komme til at bryde forstyrrende ind i forhold til semifinaler? Nej, jeg synes, vi har haft en sæson, hvor vi har været gode til at spille mange kampe på kort tid. Så vi er forberedt på det, og ved godt, at det bliver tough. Men når det er sådan nogle kampe her, man får lov at spille, så finder man lidt ekstra ressourcer. Tillykke med sejren. Tak skal du have.